Så det her, det er beviset for, at de her ting, jeg har skrevet her, det er rigtig nice. Så det første, det er, at de siger, det er symmetrisk felt, det her. Hvis der er en udfald, så er sandsynligheden for hver af dem, det er en del. Hvis jeg slog med terning, var der 6 muligheder, derfor var sandsynligheden for hver en tjentdel. Så siger de her, okay, jeg ved jo, at når jeg lægger alle sandsynlighederne sammen, så skal det give en. Så alle sandsynlighederne skal give en her. Sandsynligheden for at slå en 1'er, plus sandsynligheden for at slå en 2'er, plus 3'er osv., det skal give en. Ja? Det var bare det lille Peter, der skrev. Ja, det er... og det er meget... Nej, det, ja, det er fordi... Ja, ja, det er sådan set rigtigt. Så når du skriver det sådan der, så betyder det sandsynligheden for at få det der resultat der. Det er rigtigt nok. Det de gør her, er, at de siger, i og med det er symmetrisk, så er sandsynligheden for hver af dem den samme. Så man kunne skrive, altså sandsynligheden er p. De bruger bare en lille p til at angive, hvad sandsynligheden for hver af dem er. Det er rigtig nok. Det er lidt inkonsistent egentlig. Store p bruger man, når man siger sandsynligheden for lige præcis det der. Okay. Ja. Men du, altså det er egentlig mærkeligt. Det har jeg ikke tænkt på før, men det har du ret i. Grunden til, at man kan gøre det her, det er fordi, at det har det samme værd. Det er super. Så de siger bare, okay, jeg ved, at det skal give et i alt. Der er en lille bevis her, du måske kan have. Når jeg lægger dem alle sammen, så skal det give et. Det kigger vi på før, det skal give 100%. Okay, hvor mange var der af dem? Der var n af dem der. Så hvis der står, hvis jeg har noget, hvis jeg har det samme, som jeg lægger sammen inden gangen, så har jeg bare inden gangen talt. Hvis jeg har en fjerdedel 12 gange, så er det bare 12 gange en fjerdedel. Så det, der egentlig står her, det er bare en gange p. Skal jeg give. Kan I se det? Okay, det vi skulle frem til, det er sandsynligheden for hver af dem. Det er altså det, de kalder p. Det var en endte del. Så jeg skal finde ud af, hvad p er. Så det vil jeg bare med n på begge sider. Så får jeg det frem, det der. Så sandsynligheden for hver af de her udfald er en divideret med antallet. Ja, men hvorfor ganger du n med p? Ja, det gør jeg. Hvorfor gør jeg det? Hvorfor ganger jeg n med p her? Jeg kan godt spørge mig meget. Det er lige i stedet for at skrive alle de observationer. Ja. Så ligesom hvis der stod 2 plus 2 plus 2 plus 2. Hvis det havde nu stået 25 gange, så kunne jeg bare skrive det samme som 25 gange 2. Det er der går. Så her der har jeg det samme. 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2. Inden gange. Så skriver jeg bare inden gange 2. Ja, 2 er ikke, du er ikke til sandsynlighed, men det er sådan lidt nemmere at tage. Så det her virker kun, hvis det er det samme sandsynlighed. Ellers så kan det ikke gøre det. Og det er derfor, det kun gælder for symmetriske felter. Okay, det næste, det var den der med, hvis jeg skal finde sandsynligheden for en eller anden hændelse, så er der antal gunstige divideret med antal mulige. Så, jeg har en hændelse. Ja, så nu bruger jeg den rigtig. Nu bruger jeg stort det her. Så sandsynligheden for at få A, den kan jeg skrive der. Og så ved jeg, at den hændelse der, den hændelse her, det er G udfald ud af de N som var i alt. Ud af N, som var altså alle mulighederne. Der var jo N udfald i alle. Så G af dem, det er de gunstige. Det er dem, der passer med min hændelse her. Så hvis jeg skulle slå 5 eller større, så ville det være dem af dem, som passer med at være 5 eller større. Altså 5 eller 6. Og jeg ved jo nu, at sandsynligheden for hver af dem, det er en, de ved med N. Det har de fundet.
Så sandsynligheden for hver af de udfald, som matcher min hændelse her, det var en endedel. Jeg lægger bare alle de sandsynligheder sammen, for at finde den samlede sandsynlighed for at få den her hændelse her. Og jeg vidste jo nu, at der var G af dem. Så jeg kan gøre det samme som før. I stedet for at skrive en endedel plus en endedel plus en endedel, så kan jeg bare skrive G gange en endedel. Og når jeg ganger et tal ind på en brøk, så ganger jeg op på tælleren, så ganger jeg op på den øverste, hvis en brøk ganger. Så her står bare G gange 1, eller der står bare G. Divideret med 1. Så her står antallet gunstige, divideret med antallet mulige stoffer. Altså antallet, der passer med det, jeg kigger efter, divideret med, hvor mange der var i alt. Og det er 1 til sidst. Et tal, det er det, det der. Ja. Det her, det er ikke 1. Det her, det er, for eksempel hvis jeg slår et lige tal med min tegning, så er der 3 af dem, der matcher med det. Ud af de 6. No. 3 ud af 6, så det er halv. Ja. Men hvis du så også tager en komplementær hændelse, så giver det 1. Altså lige og egentlig lige. De to lagt sammen, de giver 1. Ja. Men når det kun er sandsynligheden for lige den der hændelse, ja, så kan det være en der vejle over 1. Ikke under 0 og 1. Mm. Så. Ja, det er små beviser. Men det er lidt mere abstrakt, fordi det kræver, at ligesom man forstår koncepterne i det. Men de er korte i forhold til nogle af de andre, som er rigtige beviser. Måske det er også rigtige beviser. Men det, sandsynlighedsregning er lidt ligesom statistik. Det er sådan mere lagt op til de eksempler, man gennemgår. Men der er lige lidt her. Ja, der er lidt abstraktion. Så kan man lige trække lidt flere point. Ja. Jeg lægger du flytte skærmen lidt, det er sådan en ting. Jeg kan flytte den der. Det var ikke meget, der skulle tage. Nej.